Værsgo, JK, du har fået anførbindet. Nice, man, men jeg troede, man skulle være kendt, men okay, kender godt, JK. Nej, please, man skal ikke være kendt, CDM, det er sjovt, det giver memes. Nej, det er faktisk jo. Do it for the memes, og spiller CDM. Ja, yeah, selv, I flamer bare på mig. Altså, det er det, vi har lavet 3 år nu, altså, det kan jo ikke. Vi kan jo ikke finde på nye jokes. Vi kalder mig gammel, siger du shit, og Kraus brænder chancer. Hvad med de andre? Hvad med, kom. Jeg ved faktisk ikke, hvor vi. Og hvad er JK? JK, han er bare, du ved ikke. JK er arrogant as fuck. Og ærligt, banen er fucking fed at se. Den er virkelig fed. Den er virkelig clean. Den er mega behagelig. Hvad er det for et sæt, der er? Hallo? Din mor. Sjovt. Det er i hvert fald på størrelse med din mor. Ej. Men er din mor memes? Sådan, det er blevet en ting. Nej. Men hvis vi kan også snakke om din mor, hvis det er. Nej, det må du ikke. Hun er MILF. Det er hun. Ej, hvad? Ej, jamen. Ja, den samme selv igen. Nej, det er ikke mange tilbage. Oj! Oh. Oh. Let's go! Den til James, kan du... Kom nu! Gør det igen. Og oh, hey, hvad så? Det er Krause her. Jeg sad lige og redigerede den her ProClub-video her, og faldt lige over det her klip, som jeg åbenbart havde taget med. Af en eller anden årsag, jeg sidder og ser klippet igennem igen, og jeg kan ikke rigtig se, hvad det er, der sker her, som er vigtigt nok til at have med i videoen. Så ja, vi springer det bare lige hurtigt over. Hvad er det? Det er nu. Okay. Typen, der stjæler målet og dapper. Stjæler målet? Ja, og helt fri. Men det var jeg sgu da også. Hvad har jeg scoret? Hvad fanden mener du? Hvis det ikke havde været Opinji bag os, så havde jeg måske også godt kunne overveje at lade den gå. Men fordi det var Opinji, så fuck ham. Wow. Jamen, jeg er rigtig. That's Opinji-nism. Ah, Opinji? Opinji-nism. Kom nu, kom nu! Du er sådan Niklas Bender på, så han virker. Oh, yeah. Man, fuck you. Oh, kom nu! Kom nu! Top til Jørgen nu! Første rage quit vi for 20 Pro Clubs, kom nu! Og Benji, har du scoret endnu? Ja, jeg skulle starte med. Har du skulle starte med? Nå, okay, wow, slap af. Slap af, Pepe. Wow. Men har alle scoret så? Okay, Cross, på det, ja, det er det. Cross, på det tidspunkt, når du uploader videoen, så er Pepe alligevel sådan en fucking topscored Premier League. LOL! Hvad mener ham der? Hey, Opinji. Åh. For helvede, Opinji. Hey, Opinji, der er mål. Okay. 12 seconds later. Okay. Okay. Nice curse. Som er ham, der er bare mere end hvad? Nice, mig hvad? Hvad mere du? Nå, det var bare fordi, du prøvede. Ja, så prøvede jeg med mig. Der er lige frisbark. Okay, hvorfor kalder du på den der, Mørens? Hvad mener du? Fordi jeg troede, Pinji havde den, og så ville jeg... Ja. Så skal du ikke kalde... Mørens, du er lidt en retard. Så skal jeg ikke sige det. Kan vi ikke udskifte Mørns? Hvad? Jeg er den bedste spiller i spillet! Ja, det er også... The touch. Ja, Matt. Det er nu! Ja. Det er nu! To mål mere! We're back! Åh, jeg er stadig bagud. Jeg er ikke oh, cross. Dumme en oh, cross. Hvorfor ser du mig bare, man? Hvor er folk ind over dig? Du slår! Hvorfor slår du så et indlæg? Du ved, der ikke er nogen. Fordi jeg regner med, at de kommer løbende, men det gør jeg ikke, mand. Fordi du er fucking gay. Hvad det er også. Det er min. Det er okay, mand. Vi respekterer dig stadig, lige så meget som før. Så overhovedet ikke. Så er der slet ikke, nej. Det er sidste chance, der. Ej, nej, hvad så? Hvad laver han? Jeg kommer nu ind her. Kom nu. Insert music, please. This is my... This is... Kom nu, så chance!
Det er nu! Det er dårligt, det her. Så er endnu en bot, der smider den. Hvor spiller kæmpe den rolle, der er faktisk jæreste minutter. Åh, det er sygt. Okay, på 3-2-1, så siger vi, hvis skyld, der var vi tabt før. 3-2-1, Mads. Mads. Opinji, hvad? Det var faktisk Mads. Det var faktisk fucking Mads. Fucking Mads. Altså. Det var. Og det var det bare ikke. Bare fordi min mand er lige så tyk, som jeg er i alle, så kan jeg sgu ikke aflevere fra 80 minutter eller sådan noget. Ja, fair play. Når man's making fat jokes. Oh, gross. Løb, Jack. Det. Hvad er det nu, Benji? Nej, nej! Åh, de 35-årige knæ, de holder sgu ikke længere. Stærk sgu. Ja. Nej, det er godt sgu. Det er nu. Ikke driven. Hvorfor driven shot? Hvorfor kan jeg? Løb. For helvede, man. Åh. Mand ind på banen faldet. Mand tiller sig over, at han har opgivet kampen. Jeg gider ikke mere. Oh my god, Mertz. Det var min chance, det der. Er det kun mig, der har en rating på 4,3? Nej. Hvordan kan du svælge en anden rating, Opinji? Nede højere. Men min... Oh my god. Men jeg kan ikke se min Opinji. Det kan du nok nu, måske. Jeg har ikke nogen bjælke fremme. Nå, har du bare ikke noget, eller? Nej, overhovedet ikke. Nå, den er nok slået fra sig. Den er nok så shit, at de vil spare dig for, at du skal se på den. Okay, det kan jeg ikke... okay, det kan jeg fandme ikke mene. Okay, ikke den her løb. Keeps. Og så tager han den rød. Den fuck laver time finish, det her. Det er indløb alle, indløb bort sådan tre angriber deroppe. Altså, hvad fanden? Ja, og prøv at se. Man kan bare lige godt have den. Når jeg trækker tilbage på, at jeg laver de her drømmebold, så får jeg credit nu. Wow. Det er sgu da. Jeg har valgt at strække. Hvorfor er det? Det er vores, det er vores venstre bak, der spasser. Åh, for fuck's sake. Det er så åndssvendt. Kan vi ikke sætte vores baks til ikke at være spasser eller et eller andet? De flyver jo frem hver gang. Jeg er faktisk enig, jeg tror også, der er en instruks, der hedder Vær spasser. Det må der simpelthen være, fordi de er jo mongoler, dem der. Hvis det er sådan, synes jeg lige, at Pindy skal slå den fra. Vi taber den her kamp. Nej, hvad mener du, Cross? Kom, nu skår vi. A few moments later. Ah, vi lige tabte to streger. Tabte igen! Ja. Hvad mener I med at sige det nu? Vi har været bagved i kampen. Okay, vi tager os lige sammen. Vi skal lige vinde den her kamp. Okay, kom, lad os lige fake dem. Kom, nu er det nu. Nu er det nu. Det er nu. Det er for temt, det var overhovedet ikke. Ah, jeg skal til Mons. Åh, det var mig, det skulle finde. Jo, kom nu. Cross. Nej, Cross. Nej. Cross, det ved jeg ikke. Ikke. Kom, nej. Nej. Det værste var, at jeg trykkede rundt for saksesparks. Det er nu! Ja, han siger ham! Oh. Den dynamiske dyn. Jeg svæver 90% af vores mål, så sådan noget. FIFA 19 sidder. FIFA 19. Nej! Ja, det er en dårlig sidder. Kom nu! Ja. Jeg tænker bare flikker vindlæg. Glut! Og så Pidgey, vis du hurtigt herovre. Ja, fuld hurtigt. Jeg sagde, nul han ikke nul energi. Men du har vilje. Du har passion, erfaring. Og ikke mindst. En rollator. Okay. Damn. Okay. Hvad? Det... Ja tak, kom nu. Ærligt. Hvad? Ærligt, Christ. Hvorfor? Rigtig clean sheet. Han sparker alligevel højere. Åh, fuck bare. Kom så, fuck. Han sparker højere. 1000 kroner, bare han skyder over.
Stolpen? Okay, hold da kæft. Okay, slå af, mand. Fuck, det er rip, vi ikke holder clean shit igen, altså, come on. Hvad mener du? Og Klaus, du skal ikke skip nu. Oh, du mener, jeg skulle ikke se nogen vilje for trofæet? Ja. Nå, det har jeg sgu da gjort. Jamen, det... Jeg tror du mener der, hvor der står, at vi er mestre. Oh. Oh well, er vi done, eller hvad, fam? Ja, yeah, man. Yeah. Yeah, nice. Og så, så slukker vi optagelsen. Tak fordi I så med sammen. Husk at subscribe. Og vi ses.